Hej med jer. Hvis du i dit arbejde har brug for at tilgå mange forskellige TwinCAT-systemer, så har du sikkert også brug for at have mere end én gammel version af TwinCAT installeret på din PC. I en tidligere video, som jeg linker til heroppe i hjørnet, der præsenterede jeg Remote Manageren i TwinCAT version 4026. I den her video der vil jeg vise dig, hvordan man kan have flere forskellige udgaver af Remote Manageren installeret på dit system ad gangen. Jeg sidder lige nu på mit 4026 system, som jeg brugte i den forrige video omkring Remote Manager. Inde i min Package Manager kan jeg se ind under Installed, at jeg lige nu har Remote Manager 4253 installeret. Hvis jeg går ind under Available og søger på Remote, kan man se, at der ikke dukker yderligere op. Dette skyldes, at Package Manageren grafisk ikke understøtter dette endnu, men der skulle efter sigende blive arbejdet på det. Heldigvis kan vi løse dette via kommandoprompten. Jeg starter med at lukke min Package Manager. Så går jeg ned og starter min kommandoprompt op i Administrator. For at se, hvilke versioner jeg har til rådighed, så bruger jeg den her kommando, som jeg også nok lige skal lægge ind i beskrivelsen af videoen. Og her kan man se, at jeg både er forbundet til vores Stable Package Feed, vores Testing Feed. Men jeg vælger den version, jeg godt kunne tænke mig. Jeg tager i det her eksempel 4422 udgaven og kopierer både navn og versionsnummer. Så bruger jeg kommandoen install, smider den her ind, og så erstatter jeg mellemrollen her med et lige med tegn og trykker enter. Mens den installerer, så kan du lige nå ned i kommentarerne og skrive, hvad du ønsker at se videoer omkring. Når den er færdig med at installere, så kan jeg op hernede i hjørnet og åbne min 32-bit udgave af TwinCAT. Og som man kan se heroppe i hjørnet, så har jeg nu fået adgang til versionen 4422. Tak fordi, at du har fulgt med på kanalen indtil nu. Glædelig jul og godt nytår, og så ses vi i den næste video i det nye år.